Freestyle Phantastix. Og vi laver alt det på hiphop. Men vi skal lave dagen et show, som der, vi kalder Første Breaks. Som man kan sige er ligesom tilbage til rødderne. Hvor det er, vi laver det faktisk, hvad kan man sige, så meget som det overhovedet kan blive, så street som det overhovedet er muligt. Så gade som det overhovedet er muligt. Der hvor man kaster penge efter folk og ned i hatter. Så man måske ikke gør i dag, vi er blevet betalt her på kulden. Fantastisk. Hver gang vi skal lave noget vækst med boogie, vi skal lave noget, der hedder doggy, vi skal lave noget, der hedder breaking, og så har vi et human beat box set, og en lidt pantomime. Hvis I synes, det ville være rigtig fedt at se, så må I gerne blive siddende. Åh, fedt. Det her er også et show, som ikke er ligesom alle andre almindelige teaterforestillinger, hvor det er, at man sidder ned sådan her i en time, og så når det hele er færdigt, så rejser man sig op og klapper. Det er det show, hvor det er, hver gang I ser noget, så vil jeg gerne klappe, skrige, uhæge, kaste den anden frem og tilbage, trække af hovedet, give den fuldstændig gas. Så teste lige en gang, om I er klar derude. Hvis I ser noget, så synes jeg rigtig fedt. Hvordan lyder I så? Det er sådan et klasse eksempel. Jeg kunne se, at du sad og brændte ind i energien og var klar, og så gør man sådan en enkelt lyd. Woo! Ja, det er min ældre, det er faktisk. Vi tester lige en gang til. Hvis I ser noget, så er det rigtigt.